Okay, nu er vi på ID, så jeg er på den her hylde, men skal vi sidde på den anden side. Men der er ekstremt mange store piger over på den anden side, der er helt proppet, så vi vender lige tilbage, når vi er over på squishy-siden. Nu går vi over og kigger, om de er gået. Okay, nu går vi over og kigger. Prøv at se, de er sådan en efterligning med Sunny Angels. Ja, men du kan høre, at de står deromme, og ja, det er sådan lidt. Nu prøver vi at gå derover. Okay, det her til alle squishy-siden. Nu kigger vi lige. Okay, der stod lige en for, så jeg kunne ikke filme særlig meget, men prøv lige at se, de har sådan de her jumbos. Det er sygt godt at have den. For helvede, men jeg har ikke råd til den. Ja, men vi kigger lige, og så ser vi, om vi finder noget, når vi går ud. Okay, vi er nede i 365 nu, fordi der var ikke noget godt lok. Så ja, måske vi køber en lille snack, lille, men sådan, vi finder ud af det. Vi kommer tilbage, når vi har fundet noget.